Nu kan jeg ikke høre. Nu kan jeg ikke drikke mere. Kom med. Jeg vil godt høre det. Så skal vi igen herovre. Nå, de hunde, vi skal se til agility i dag, deres hunde skal være 12 måneder, før man starter. Så det hunde, vi har på banen i dag, de har trænet siden april måned. Og så har vi John, sidst med hans røde konger. Den er kommet på det, der hedder pension. Det vil sige, at den er over 7 år. Så den springer med på de lave spring. Grunden til, at vi kører lave spring her, eksempel på de store hunde, det er fordi, de ikke nået længere i deres træning endnu. Så her kommer fart og tempo på, og hvis der ser kiks under vejen, så er det helt okay. Men det første, det er Anne og Speedy. Så har vi Lone med Jasmin, Anne med Bora, Astrid med Eddie og John med trøjer. Så man starter ikke med at rettesætte hundene i agility. Hvis de laver fejl, så er det bare op igen. Og man kan se, at Bora gør sig både gældende inden for brugsarbejdet og agility. Så Estra og Eddie har ikke boet hos Estra hele sit liv, da han har været en omplaceringshund, og samtidig kan det være rigtig svært at få en omplaceringshund, der skal til at lære en ny familie at kende og deres regler. Og Troja, hun er klar. Hun ved ikke helt selv endnu, hun er gået på pension. Og vi kan jo se her, at John, han er en ældre herre, så det betyder ikke noget. Alder, det har ikke nogen betydning. Her er det, vi står, John. Ja. Bare kør en gang til. Speedy! Hvis der var nogen af jer, der var sidste år, der var han 8 uger, næsten 12 uger, da han var med. Han har lavet sin første LP'er som 12 måneders med 168 point. Og nu er han i gang med at blive uddannet af agility også. De hunde, vi har haft med i dag, har alle sammen bestået deres valgtest. Så skal vi bare bagfra, så kører vi igen. Godt.
Maj-Britt. Her. Nu skal Maj-Britt og fokus. Ja. Det fokus han står til at vinde DGI landsdelsturnering 2011. I stor hund begynder. Der er en mere fra klubben, som desværre ikke er med i dag. Vi skal flytte det her, Lone. Skal du rykke? Som ikke er med i dag. Det er Marianne og Monty. De står til at vinde. Begynder lille. Også i DGI landsdelsmesterskabet. Fokus han er så voksen, så han godt må løbe. Fuld bane på fuld højde. Så skal vi have noget fart på. Nu er han i gang med zigzaggen. Fokus han er i klasse 1, både i DKK og DCH. Han har været ude og starte internationale stævner og har klaret sig rigtig godt. Har blandt andet fået en 5. plads ud af 100 hunde. Det handler om her, det er også meget fart og vendinger, som I kan se, Maj-Britt kan fjerndirigere ham rundt om springene. Ej, nu snyder han, og han har en fast udlige. Man skal aldrig sin hund ud, det er bare glæde, og så prøver man en gang til. Sådan fokus. Rigtig godt. Der er også 3 klasser. Både i DKK og DCH. Klasse 1, 2 og 3. Hvor Maj-Britt, hun er godt på vej til at komme videre til klasse 2. Min mor, hun har købt sådan en. Bare ud af blå. Ja. Anders, jeg er stadig blå. Du kan bare få noget slik, og jeg har ikke spist. Så var der noget med en tasketyv. Den person, der går derovre, du kan godt lige gå hjem. Ellers så bliver du nødt til... Maj-Britt, kan du ikke hjælpe mig? Du er nødt til den der mandsperson, der går derude. Han skal altså væk. Vil du ikke godt lade være med at genere publikum, og så bare blive glad? Ja, jeg er også fin hund, ja. Maj-Britt. Ej, var det god det her, ikke? Du bliver nødt til at gøre et eller andet. Hey, Maj-Britt. Ja, du går væk. Nej. Gå væk med dig. Her. Jeg har også lov til at være. Nej, du skal penge ud af banen. Det er dyr, Jonas. Nej, ud. Men du er så smuk. Ud. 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 Vi kan ligesom ikke komme videre, hvis der du ikke går ud, vel? En chance mere, hun pusser uden på dig. Er I med på at se hunden? Den er efter tyven. Den tager tasken. Nej. Der skal der også altid komme sådan nogle højt. Men sådan er det jo altid. Vi er ulydige mennesker. Vi kan sgu aldrig få det fred. Men den er nu lækker, den her. Farvel, Anne.
så vil vi gerne sige tusind tak for i dag, og det var hyggeligt, at vi må komme og vise os, hvad det er, vi går og øver på. I er velkommen til at komme ned og få en snak om jeres hund, eller dem I har derhjemme, eller anskaffe jeres hund. Og så skal jeg også lige sige, at vi har nogle støttebeviser, som kan købes hernede for 100 kroner stykket, og der er store flotte præmier, der bliver udtrukket senere på året. Vi har nogle arrangementer i Hundeklubben, som er åbent hus lørdag den 6. august kl. 13 nede på vores bane nede. Så har vi været så heldige, at vi har fået fat i en ulvemand. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har hørt om ham. Han hedder Julian Ross, og han har været i et program på DR2, hvor han har vist, hvordan hun kysser med ulve. Den blev sendt i oktober 2010. Han kommer til byen, og der vil være, det er den 13. oktober fra 18 til 23. Og billetsalget kommer ud på vores hjemmeside, som er Udveneder Omegns Hundeklub.dk. De vil komme til at koste 100 kroner for medlemmer og 150 kroner for ikke-medlemmer. Og det er først til mølleprincippet, for han er meget populær. De spring, der står, som I kan se, at sponsorerne har betalt for. Og skulle der være nogen her i byen, der har lyst til at sponsorere spring, så koster det 1000 kroner for 2 år at få sin reklame sat på sådan et. Vi vil sige tak for i dag. Og de kommer lige ind og siger farvel, siger de. Ja, vi siger mange tak til Udveneder Hundeklub. Alt det, de kan, det er fantastisk. Ja. Og så kan I komme op og få en soft ice bagefter. Alle sammen i de blå trøjer der. Ja, vi siger mange tak. Og husk, der er børneteater kl. 16.